Mit liv som bog, året 2005 fortsat. Sjovt nok nåede vi tilfældigvis færgen i Helsingør kl. 21. Vi tog den til Danmark kl. 9 i formiddags. Da vi kom hjem, lå der desværre et brev fra udlejeren om, at de ville have deres indskud på 17.000 øjeblikkeligt, og inden 5 dage, ellers ville det gå til en kasser. Nu hvor jeg lige havde brugt pengene til en bil. Jeg erfarede senere, at grunden til, at de opdagede det var, at de stod over for at sælge bebyggelsen, og derfor gennemgik alle lejeres indbetalinger med videre. Ordrup Dahl købte ejendommen her for cirka 3 år siden af et svensk foretagende, Riksbygget, for 7 millioner kroner. Nu har de solgt det videre til et andet dansk firma, der hedder Rebuild One AB, for 12 millioner. Jeg synes, det er foragteligt, at det kan lade sig gøre, når de intet har gjort for ejendommen i den tid, de ejede den. Det havde efter min mening været mere på sin plads, at lejerne her havde fået en klækkelig lejenedsættelse. Den 20. i 4. var vi i København i bilen og hentede nogle ting på loftet på Nørrebro, som jeg havde brug for til denne bog, og for at hente et nyt skattekort hos Skattevæsenet, som Socialsikringsstyrelsen skulle bruge til udbetalingen af min korrekte pension, så vi kunne forordne mine udbetalinger, der har været skåret ned til det halve siden 1. januar. Da vi kom tilbage, var det brev, der ikke skulle komme lige nu, selvfølgelig kommet. Det var fra boligselskabet, der havde opdaget, at de ikke havde fået deres indskud på 17.000 kroner, så derfor skulle jeg af med 35.000 kroner for en måned. Heldigvis havde jeg nogle penge til gode fra Socialsikringsstyrelsen. Dagen efter ringede jeg til boligselskabet og spurgte, om vi kunne betale indskud over 2 gange, fordi jeg ellers ville blive blanket hele dag. Det gik de med til. Så nu skal jeg betale 2 gange 12.112 kroner i husleje. Den 25. i 4. er det 1 år siden, jeg har set min vanvittige lillebror Steffen. Den 30. i 4. totaludgifter denne måned i alt 35.000 kroner. Kun char 2.000 kroner. Bilen og depositummet åd 32.000 kroner. Jeg er nu den lykkelige ejer af en bankkonto med et indestående på 100 kroner og en 17 år gamle Volvo smadderkasse. Den 10. i 5. har Steffen overraskende ringet i 12 minutter vedrørende et udstødningsrør til hans gamle svenske Monark-knallert, han mener, jeg kan finde her. Umiddelbart har jeg ikke ret meget lyst til at hjælpe ham. Jeg har dårlige erfaringer. Han udnytter mig groft hver gang, synes jeg. Hvis jeg hjælper ham, bliver jeg helt sikkert overfuset senere, fordi han er så uforudsigelig. Den 12. i 5. var jeg hos Bosse Aronsson med bilen for at spørge om nogle ting. Han var som sædvanlig enormt imødekommende, så derfor benyttede jeg lejligheden til at spørge ham om reservedelen til Steffens knalle. Bosse mente godt, at han kunne etablere forbindelsen til en, han kendte, der kunne skaffe den ønskede reservedel, men han havde brug for modelbetegnelsen. Den 14. i 5. fandt jeg dette notat fra den 6. november 2003. I dag tænker jeg, at jeg følger Sjære hjem til Utradit, og vi sikkert tager en tur til Chiang Mai og Nong Khai, men jeg tror ikke, jeg skal gifte mig med hende. Det er hun alt for egoistisk og ustabil til. Vi har allerede en del problemer med mellemrum, og jeg tror, det bliver meget værre, hvis vi bliver gift og får et barn. Nedenunder har Sjære så skrevet, Michael, no love. Desværre er det stadig fuldt ud aktuelt, og jeg tvivler på, at det nogensinde ændrer sig. Chiara var temmelig umulig i dag. I det hele taget var hun utrolig ustabil og humørsvingende. Hvis jeg stillede hende et spørgsmål, et simpelt spørgsmål som for eksempel, hvor det kort, jeg satte på køleskabsdøren, svarede hun, det er væk. Ja, det kan jeg se, og det er derfor, jeg spørger, hvor det er blevet af. Jeg har taget det ned, fordi det ikke er sommer længere. Chiara, jeg spørger dig igen. Helt roligt. Hvor er det? Så vridsede hun højlydt og irriteret. Et øjeblik, så skal jeg finde det. Ja, men jeg bad dig ikke om at finde det. Jeg spurgte bare, hvor det var blevet af. Hun skrev på et stykke papir, at hun var ensom og trængt til at snakke med nogen på sit eget sprog, hvilket jeg udmærket forstod, for sådan havde jeg det selv indimellem, når vi var i Thailand. Hun ville ringe hjem, men da hun hørte, at det kostede 100 kroner for 5 minutter,
eller 100 kroner for et telekort med dårlig kvalitet, og hun selv skulle betale det af sine lommepenge, så var hun ikke interesseret. Når hun har det som i dag, tror jeg overhovedet ikke på en fremtid sammen med hende er realistisk. Når hun er sød og imødekommende, tror jeg på det. Nu må vi se, hvad fremtiden bringer. På grund af bilkøbet og depositummet kunne vi kun bruge penge til det allermest nødvendige denne måned. Derfor betalte jeg kun hendes månedskort til bussen, som var en nødvendighed for, at hun kunne komme i skole. Desuden gav jeg hende 150 kroner, så hun havde lidt lommepenge. En uge efter kom hun og sagde, at hun ikke havde flere penge på sin mobiltelefon, og jeg satte uden vrøvl 200 kroner ind på den via internettet. I går den 13.5. sagde hun så igen, at hun ingen penge havde, fordi hun havde valgt at snolde det hele op. Da jeg ikke havde brugt en krone på mig selv endnu i denne måned, ville jeg ikke give hende flere penge før næste måned, når der igen var penge på kontoen. Derfor startede hun morgenen i dag lørdag med at være sur og vrissen, og det blev jeg så også. Og begyndelsen på denne smukke morgen var spoleret. Den 22.5. er den galt igen, efter en periode med meget kærlighed fra Charas side. Vi havde været helt harmonisk indtil i dag til formiddag, hvor hun sad og snakkede om nogle venner, hun havde fundet gennem sin skole i Ørkeljunger. Hun var helt pjattet med, at jeg skulle komme med derind ved enhver lejlighed. Jeg havde for det meste sagt, at jeg ikke var interesseret, fordi jeg følte mig til over sig udenfor. Perla fra Filippinerne er gift med en svensker, og Chara var meget på besøg hos den hver dag efter skoletid, og jeg havde sagt til hende, at det var helt i orden. I dag fortalte Chara, at Perlas søn havde fødselsdag næste søndag, og hun gerne ville have, at jeg tog med derind. Det ville jeg helst ikke, fordi jeg ikke kendte nogen af dem, der kom, og fordi jeg aldrig havde været særlig interesseret i fødselsdag. Men hun måtte gerne tage afsted alene. Chara ville have mig med, fordi Perlas mand gerne ville lære mig at kende. Jeg sagde til hende, at hvis han ville lære mig at kende, kunne han jo komme og besøge mig. Chara svarede, at jeg først skulle invitere ham. Jeg sagde, at det ikke var nødvendigt at invitere nogen. Hvis han ville komme, kunne han da bare tage initiativet selv og tage herud. Jeg er altid hjemme. Hvis han ikke var sikker på, at jeg var hjemme, har jeg et telefonnummer. Så trak Chara sit trumfkort ud af ærmet. Hun kunne ikke invitere Perla og hendes familie herud, selvom hun gerne ville, fordi hun ingen penge havde at købe mad for. Jeg sagde til hende, at det var noget vrøvl, og det kun var i denne måned, at der ingen penge var til andet end det mest nødvendige. Hun gjorde mig gal, når hun altid påstod, at der aldrig var penge til alt det, hun gerne ville, især når det ikke passede. I denne måned fik hun 850 kroner til sine udgifter, 450 kroner til buskort, 200 til mobiltelefonen og 150 til lommepenge. Og for hver sød gav jeg hende 50 til forleden, så hun havde et minimum. Det var ikke meget, fordi der ingen penge var, men heller ikke intet. Jeg havde brugt 35 kroner i den samme periode. Jeg havde 12.200 kroner på kontoen og skulle betale 12.112 kroner den 30.5. En måneds husleje og et halvt indskud på 8.500. Jeg havde nu 165 kroner tilbage i lommen til resten af måneden. Hvis hun mente, at der ikke var nok til det, hun skal bruge, og hun tillod sig at beklage sig, fordi denne måned var den vanskeligste i den tid, vi har været sammen, så er min umiddelbare reaktion desværre, at så bliver pengekassen smækket i. Hvorfor skulle jeg betale hendes telefon, bustransport, lommepenge og alle øvrige udgifter, når hun aldrig var tilfreds? Hun kunne gå til skole og ikke ringe til nogen. Hvad ragede det mig? Det er satan, sagde hun, skal spille den komedie hele tiden. Som tidligere skrevet her, burde jeg have sendt hende hjem på en enkelt billet, uanset omkostningerne for mig. Hun havde holdt ferie, siden jeg mødte hende, bortset fra, at hun havde gået i skole i 7 måneder. Det eneste, jeg krævede af hende, var, at hun opførte sig ordentligt. I stedet begyndte hun også at klage over, at jeg aldrig lavede mad eller gjorde rent. Men det var kun, fordi hun altid selv gerne ville. Og desuden gjorde hun rent hver anden dag, hvilket jeg ikke synes er nødvendigt. Hun begrundede det tidligere med, at hun havde lyst til det, og at hun ikke havde andet at lave. Det var det eneste, hun bidrog med. Var det for meget forlangt? Og det var ikke engang noget, jeg forlangte. Jeg tog mig af at vaske det meste tøj på vaskeriet her, og vaskede op indimellem.
Desuden var det altid mig, der tog mig alle praktiske opgaver, både indenfor og udenfor, flere af dem udelukkende for hendes skyld. Retfærdigvis vil jeg tilføje, at jeg godt kan se nu bagefter, at jeg ikke altid har været så sød, som jeg burde. Det er nemmere at se nu, hvor jeg lever uden det pres og den vedholdende periodiske utilfredshed og anklager fra hendes side. Den 29.5. På trods af alle mine problemer med Chara, elsker jeg hende så utrolig meget. Når hun var så enormt sød og kær, som hun havde været i de sidste par uger, glemte jeg alle problemerne. Hun snor mig om sin lille finger. Den 1.6. I går blev vi indkaldt til et møde hos en advokat i Markeryd, der skal ordne vores problemer. Det er Migrationsværket i Malmø, der sagde, at vi havde problemer, fordi min indkomst var lige på grænsen af, hvad man kan leve to mennesker for. De ringede for et stykke tid siden, og damen fra Migrationsværket sagde, at advokaten skulle hjælpe os til at få nogle flere penge. Advokaten ringede til Ørkeljunger Kommune, som er den, vi hører under, og spurgte dem, hvor meget vi ville få udbetalt, hvis vi skulle leve af socialhjælp. Det viste sig, at vi ville få 700 kroner mindre, end vi havde med min pension fra Danmark. Advokaten, som vi havde fået stillet gratis til rådighed af Migrationsværket, sagde til os, at hun ville skrive i sin indberetning, at vi i de knap 9 måneder, vi havde levet her, havde været i stand til at købe en bil kontant og betale diverse skatter og lovpligtige forsikringer, og desuden betalt indskud på 17.000 kroner i de sidste 2 måneder. Og vi levede og havde det godt alligevel. Hun mente, at myndighederne blot ville finde ud af, om jeg flyttede til Sverige for at udnytte Chara og det svenske system. Jeg grinede højt og sagde til hende, at hvis der var nogen, der udnyttede nogen hos os, måtte det nærmere være Chara, der udnyttede mig økonomisk. Når jeg tænker over det nu bagefter, tror jeg, at de måske netop blev mistænksomme, når de fik oplyst, at vi havde råd til at købe en bil kontant, samtidig med, at vi havde så få penge, som de mente, vi havde. Den 15.6. havde jeg bestilt stor service på Volvoen hos Bo Aronsson i Ørkeljunger, for at den skulle være i orden, inden vi tog til Danmark på 4. juli. Det blev selvfølgelig meget dyrere end forventet. Jeg var for et par uger siden hos autoophuggeren i Flinka, som hedder bildemonteringen her, for at kigge efter et nyt førersæde, fordi det, der var totalt fladt og ødelagt. Rygstøtten kunne ikke indstilles, og det er ret vigtigt for mig, når vi skal køre langt. Jeg var heldig at finde et godt nyere sæde, som jeg købte for 200 kroner. Desuden fik jeg en gummiliste til motorrummet og et håndtag til kabinen, der manglede. Begge dele fik jeg gratis, fordi jeg selv afmonterede dem. Vi havde en aftale med Bosse på værkstedet kl. 11. Kl. 12.30 var han endnu ikke ankommet, og derfor kørte vi til Flinka igen for at kigge efter nogle flere ting, jeg gerne ville udskifte. Da vi kom tilbage, var Bosse kommet, og han gik i gang med bilen. Han var først færdig ved 17-tiden. Der blev skiftet bremseklodser på forhjulene. Det viste, at der sad 3 forskellige tændrør i motoren ud af 4. Derfor satte Bosse de bedste nye i med 4 poler. De kan holde til 60.000 km. Han skiftede olien og tjekkede drivremmene. Der blev skiftet oliefilter og luftfilter, og alt andet vigtigt blev efterset. Det tog en times tid at skifte forsædet. Regningen lød på 2.250 kroner. De 1.200 var reservedele og de 1.050 arbejdsløn. Han sagde, at han normalt tog 420 kroner i timen, men fordi det var mig, tog han kun 350. Derudover fik jeg bremseklodserne lidt billigere, fordi han kunne købe dem billigere end jeg. Desværre kunne jeg kun undvære 1.500 kroner, hvis vi skulle have noget at leve for i de sidste 14 dage denne måned, og også skulle spare en tus op til næste måneds ferie i Danmark. Bo reagerede med at sige, at det ikke var hans problem, og jeg kunne vente med at betale til, at jeg kunne undvære de sidste 750 kroner. Jeg spurgte, om han kunne vente til den 1.8, hvilket han gik med til. Det var virkelig godt, at det var hos ham, jeg købte bilen. Ellers havde det været meget sværere. Den 16.6. Vi har i dag været her i Sverige i godt 9 måneder. Det er min 61-års fødselsdag om knap 14 dage. Og så får vi meddelelsen fra advokat Eva Almstrøm i Markeryd, at Chara ikke fik sin opholdstilladelse. Første gang
angav Migrationsværket i Malmø, at det var fordi, vi havde for få penge at leve for. Efter at advokaten fandt ud af, at det ikke var tilfældet, fandt Migrationsværket blot noget andet, de kan nægte Charles opholdstilladelse ud fra. Nu var det dels fordi, at de ved beregning af vores indkomst trak det offentlige tilskud på knap 2.000 kroner fra, som vi modtog i boligsikring, og dels fordi Sara ikke var kommet ind i Sverige på den rigtige måde. Det vil sige, at hun først skulle have søgt et visum på den svenske ambassade i København og derefter søgt om opholdstilladelse. De sagde nu, at Sara skulle rejse til Thailand og søge visum og opholdstilladelse, hvorefter de ikke kunne nægte hende den, fordi vi er gift. Jeg forstår simpelthen ikke det stupide paragrafrytteri. Jeg havde ikke råd til at købe en etårs flybillet, udover at jeg også ville blive nødt til at forsørge Sara det meste af den tid, hun var tvunget til at opholde sig i Thailand, fordi hun først kunne finde et arbejde efter nogle måneder. Desuden ønskede ikke at være adskilt i op til et år, og jeg havde slet ikke råd til selv at tage med derud. I første omgang overklagede vi afgørelsen, det vil sige, at vi ankede den. Vi skulle nu til et nyt møde med advokaten i Markeryd, og jeg ville spørge hende, om det var muligt for Sara at søge visum til Sverige fra Danmark i den nuværende situation, sådan at vi i ansøgningsproceduren kunne leve op til Migrationsværkets perfide byråkrati. Vi blev selvfølgelig enormt skuffede og kede af det, da vi fik meddelelsen med afslaget i torsdags. Vi græd begge to over, at vi stadig ikke er sikret et trygt liv sammen, uden de grundlæggende problemer med myndighederne, og Sara havde det generelt svært med, at hun ikke kunne få endelig besked på, om hun måtte være her eller ej. Nu har jeg personlige erfaringer med, hvordan det er at være asylansøger. Oven i de problemer, vi allerede havde indbyrdes, var det der nærmest krudt på bålet. Jeg forstod godt, at det var en umenneskelig situation for Sara at befinde sig i, og dermed også for mig. Det giver flossede nerver. Den 17. 6. kom Line, Christoffer, Marius og Niva på besøg igen, og det var meget vellykket og hyggeligt. Jeg nød meget for en stund at få alle problemerne lidt på afstand. Vi gik en lang tur ud til flyvepladsen. Det var vidunderligt at være tæt på Marius, der var lidt generet og tilbageholdende i begyndelsen, fordi det er så længe siden vi så sidst. Han tødede dog hurtigt op, og vi nød begge to samværet. Inden de kom, var Sara og jeg ret vrisende og kom op og skændes på grund af, at de førnævnte problemer med opholdstilladelsen, og jeg begyndte at græde. Jeg synes, at jeg har gjort det godt økonomisk, og at det er en kunst, at vi har kunnet klare os gerne og leve et rimelig godt liv her, med de begrænsede midler, vi havde til rådighed. Jeg er glad for bilen, der gør livet lidt nemmere med mange ting, og jeg er meget glad for at bo her midt i naturen. Derfor synes jeg, at det var enormt uretfærdigt, at myndighederne så kom og sagde, at vi havde problemer, fordi vi ikke havde nok at leve for. Den 27. i 6. er der igen vrøvl med bilen. Endnu en gang kan den ikke starte. Det er pisseirriterende med en bil, der har startproblemer. Og derudover, at der hver gang jeg får den repareret, så kun går nogle dage, før det næste problem melder sig. Efter flere forsøg på at få fat i Bosse, som vi købte bilen af, fik jeg efter nogle dage fat i ham, og det viste sig nu, at det denne gang var startmotoren, der var røget. Heldigvis havde han en brugt fra en nyere model. Han afmonterede den gamle og den nye, der er meget mindre end den anden, passede og blev monteret med det samme. Denne gang kostede det 850 kroner, som jeg heller ikke kunne betale, fordi vi var nødt til at have nogle penge at leve for, og vi stod lige foran vores afrejse på vores planlagte ferie i Danmark. Nu skyldte jeg på også 1.600 kroner. Som jeg så ofte siger, er det vigtigt at kunne se det positive i det negative, for hvis startmotoren var gået blot en uges tid senere, var det sket i Danmark, og så havde det kostet en formue. Den 4. 7. kørte vi som planlagt mod Varberg for at tage færgen til Grenå kl. 8, med afgang herfra kl. 5. Det viste sig at være helt perfekt timet, for da vi ankom til færgen, hvor bilerne allerede begyndte at køre ombord. Vi ankom uden problemer til Folker og Lille i Bøstrup ved 13-tiden. Efter 3 dage hos dem kørte vi videre til Mark og Hanne, 40 km derfra, i nærheden af Hammershøj. Det var dejligt at gense Mark, efter jeg ikke havde set ham i flere år. Jeg savner ham indimellem,
fordi han er orienteret om alt mellem himmel og jord, fra genteknologi til politik og samfundsforhold. Han spurgte blandt andet på et tidspunkt Sara, om hun var meget ensom i Sverige, og det bekræftede hun i et klagende tonefald. Hun var så ensom her. Pis og papir. Hvis der var nogen, der var ensom her, var det sgu da mig. Sara havde sine skoleveninder både fra Thailand, Filippinerne og Bosnien, og der gik ikke en dag, uden at hun pjadede i telefon med sin hjerteveninde i Ørkeljunge og Perla. Derudover var der danskeren Svend lige i nærheden, her i Fagerhult, der er gift med en thai også. Saras telefon ringede jævnligt, min derimod yderst sjældent, og jeg har ikke en eneste ven her. Da vi besøgte Folker, inviterede han os med til en antibus-demonstration i Aarhus tirsdag den 5.7., fordi det lige var i de dage, George Bush besøgte Danmark. Til demonstrationen købte vi nogle mødetegn med Bush kontra Fej med en cirkel om og en streg tværs over hans ansigt. Det ville Sara ikke ødelægge ved at sætte det på tøjet. Nej, hun ville gemme billedet, fordi hun syntes Bush var så pæn, og hun så godt kunne lide ham. Sådan sagde mor også engang til et folketingsvalg om Poul Schlüter. Ved demonstrationen, hvor der deltog omkring 1.500 mennesker, var der mange tomme flasker. Og jeg undrede mig over, at der ingen flaskesamlere var. Derfor begyndte jeg undtagelsesvis at samle dem sammen, fordi vi havde meget få penge. Vi solgte dem næste dag i Hammershøj og fik 120 kroner. Jeg ville ikke hjælpe med at samle dem, men pengene kunne godt bruge. Jeg bliver ærligt talt temmelig såret over Sara, da hun for nylig fortalte mig, at hun ikke havde bedt om at blive gift, og heller ikke havde bedt om at flytte til Sverige. Jeg spurgte hende, hvorfor fanden hun så havde giftet sig med mig, og hvorfor helvede vi skulle helt til Sverige, og hvorfor jeg skulle bruge tid og kræfter på at kæmpe for, at hun kunne få sin opholdstilladelse i Sverige. Intet kvalificeret svar kunne hun komme med. Det gjorde, at jeg tvivlede mere og mere på hendes reelle hensigter med mig. Hun havde jo for eksempel heller ikke fortalt sine forældre, at hun var blevet gift med mig, og nu nærmede vi os efterhånden hastigt vores etårs bryllupsdag. Jeg tror faktisk, at det var nogle idéer, hun fik hos sine veninder i Ørkeljunget. Den 7.7. på Marius etårs fødselsdag kørte vi fra Mark til Liselotte i Viborg. Det var nogle dejlige dage, og selv Sara, der tidligere kategorisk havde afvist at besøge Liselotte, var meget begejstret for hende og hendes store gæstfrihed. Jeg mødte for første gang hendes nye kæreste, Georg, der ifølge Liselotte er en jævn mand og søn af en bonde, der har boet i Viborg-området hele sit liv. Vi var med ude i hans dejlige lille helårshus lige ud til Jarbæk Fjord. Efter 2 dage hos Liselotte og Georg kørte vi til Thylejren. På vejen derop kørte vi ud til Bulbjerg, fordi der er sådan et usædvanligt flot sted i Danmark, og for at gå en tur ved Vesterhavet på denne dejlige varme sommerdag. På vejen mod lejren kørte vi lige forbi min gamle bekendt Flemming Spænder, og derfor kiggede vi ind til ham. Han inviterede os til at komme tilbage og spise aftensmad også, og også til at overnatte, hvis vi havde lyst. Da jeg ikke havde fået noget svar på min mail til Dankvar flere måneder siden på mit spørgsmål, om hvilke muligheder der var i lejren for at overnatte, sagde jeg med glæde ja tak til Flemmings tilbud. Vi blev hos ham 2 nætter, og det var hyggeligt. På anden dagen kørte vi på en lille salgstur i nabolaget med mine medbragte Thylejr-postkort, som Marianne ikke gider at gøre noget aktivt for at sælge lejren. Hun købte knap 2.000 styk for snart 4 år siden, lige efter jeg fik fremstillet 6.000 og fortalt nu, at hun stadig havde en del helt kassefuld. Det tror jeg da fanden. De var ikke at se i hendes lokale bækse i lejren. Jeg gad ikke blande mig i det, og ville derfor prøve at sælge dem i Fjerritslev, Frøstrup, Vester Torup og campingpladserne i nærheden. Det gik helt pænt. 50% af de adspurgte købte til sammen 325 kort for 2 kroner stykket. I lejren var Vagn og hans datter meget overrasket og glade for vores besøg. Dankvart og Helene sluttede sig til, og vi havde nogle hyggelige timer sammen. Den 10.7. var det meningen, at vi skulle køre tilbage til Folker igen. Men Sara var mildest talt ikke særlig pjattet med at være hos dem. Så jeg ringede til Liselotte og spurgte hende, om vi kunne være der en nat mere på tilbagevejen. Det kunne vi godt. Den oplevelse kunne vi godt have undværet.
Liselotte var halvfuld, det vil sige fuldstændig mopset og uberegnende på alle områder. Hun tædede og skabte sig over for både Chara, Georg og mig, og da Chara direkte spurgte hende, om hun var fuld, benægtede hun det. Chara spurgte derfor, hvorfor hendes øjne så underlige ud, og hun svarede, at hun havde noget med øjnene, ligesom dronning Margrethe. Det har jeg aldrig tidligere lagt mærke til, og det er noget vrøvl. Georg fortalte mig senere, at Liselotte også havde kørt spirituskørsel flere gange, og hun tidligere har fået frakendt kørekortet i halvandet år, og af den grund skulle op til en ny køreprøve. Det har hun aldrig fortalt mig. Han fortalte også, at Liselotte engang var ankommet stærkt beruset til hans hus ved Jarbæk Fjord midt om natten i sin bil, og på hans spørgsmål, om hun havde kørt fra Odense i den tilstand, svarede hun bekræftende. Han havde spurgt endnu en gang, om hun ikke havde været omkring Viborg først 20 km derfra at drikke, hvilket hun benægtede, og gentog, at hun kom direkte fra Odense. Georg kunne ikke fatte, at hun var i stand til at køre bil i den kæmpe brandet. Liselotte fortalte mig under vores første besøg på udturen, at hun var meget forarvet over, at hun havde fået en fartbøde, fordi hun var helt alene på vejen, og at den pågældende betjent kun var ude på at chikanere hende, fordi hun er en kvinde. Jeg afviste hendes udtalelse og fortalte hende, at jeg ingen medlidenhed havde med hende. Hvis du ikke vil overholde fartgrænsen, må du finde dig i at betale bøden, hvis du bliver afsløret. Ved den samme lejlighed fortalte hun også, at hun ofte havde problemer med at komme til at køre for stærkt. Derfor skrev jeg et brev til hende, at jeg på grund af ovenstående oplysninger desværre havde mistet respekten for hende, fordi den ikke kan købes for hendes altid ekstravagante modtagelser for plejning af mig tidligere og denne gang med Chara. Det kan jeg især ikke, fordi hun altid har fortalt mig vidt og bredt om, hvor lidt respekt og agtelse hun har og har haft for venner, bekendte og familie med misbrugsproblemer af den ene eller den anden art. Medicin, has, alkohol, narkotika osv. Tirsdag den 12.7. kørte vi videre østpå og hjemad. Steffen havde ringet tidligere til Sverige og inviteret os på besøg og overnatning. På vejen derover kørte vi på motorvejen over Fyn, da Chara skulle tisse, og tak for det. For mens jeg ventede på hende på parkeringspladsen ved en tankstation, kom en venlig ældre dame hen og spurgte mig, om jeg var klar over, at der løb noget ud af bilen foran. Det var jeg ikke, og gik ud og kiggede. Det viste sig, at en af kølerslangerne var sprunget, og der stod et kogende springvand ud af den. Åh nej, ikke nu igen, tænkte jeg. Jeg var trods alt glad for, at jeg holdt på en velassorteret tankstation, så jeg kunne købe en skruetrækker, som jeg ikke havde tænkt på at medbringe. Jeg spurgte en ældre mand, der gik forbi, hvad jeg skulle gøre. Han sagde, at det kom an på, hvor slangen var sprunget. Han kiggede kort ned i motorrummet og sagde, at jeg var heldig, at den var revnet lige ved siden af spændebåndet nede ved køleren, og jeg bare skulle klippe et stykke af og flytte slangen længere ind. Det gjorde jeg, fyldte vand på igen, og vi kørte videre. 50 km længere frem ville jeg lige tjekke igen for en sikkerheds skyld, og desværre var den revnet igen samme sted, fordi jeg havde spændt spændebåndet for hårdt. Vi ankom til Steffen uden yderligere problemer. Steffen havde ingen indkøb gjort for vores skyld. Han svarede på mit spørgsmål hen ad 20.30-tiden om aftenen, da sulten begyndte at melde sig, at der havde ingenting havde i huset, bortset fra grøn ærter fra haven og en portion mysli. Jeg overvejede, om vi skulle køre til et pizzeria og købe en pizza i dyredommen. Efter en halv time kom Steffen i tanke om, at han da både havde ris, spaghetti, flåede tomater, bønner, ketchup og tun på dåse. Han trakterede os så med en lille portion ris og en dåse tun. Jeg spurgte ham, om han måske kunne undvære en dåse mere, fordi jeg synes, det var lovligt fedtet med en dåse til tre personer. Det kunne han. Både Chara og jeg var mildest talt forbløffet over, at han ikke havde købt noget som helst ind til vores forplejning. Især ikke, fordi han samtidig sad og fortalte, at han havde 40.000 kroner i banken. Han ikke anede, hvad han skulle bruge til, og derfor overvejede at bruge til udbetalingen på en splinter ny motorcykel og sælge sin 20 år gamle Honda 750 kubik, mens han endnu kunne få måske 10.000 kroner for den. Da han købte den, gav han 82.000. Ingen af os
kan fatte, hvorfor han inviterer gæster uden at sørge for indkøb til forplejning. Det var det samme sidste år. Vi var der i nogle dage, hvor jeg måtte overtale ham til at køre til Brutto og købe ind, fordi vi ikke kan leve af hans i øvrigt udmærket cowboykaffe, ostemadder og hjemmemixet mysli. Fortsættelse følger.